Jeg hedder Dan Rachlin, og jeg er 52 år gammel. Jeg er far til 4 børn og har et ret aktivt liv, hvor jeg løber og holder mig i nogenlunde form. Jeg arbejder ikke så meget. Når jeg arbejder, er det i weekenden, hvor jeg DJ'er den. Jeg laver lidt tv og lidt mediearbejde. Goddag, velkommen. Tak. Mit navn er Tina, jeg er sygeplejerske i opvågning. Det bliver spændende. Ja. Med hensyn til mit udseende, er jeg, fordi jeg har været i medieverdenen siden jeg var 20 år, er jeg nok lidt mere forfængelig end gennemsnittet. Jeg har lavet meget tv, jeg har lavet meget radio, jeg har optrådt meget, og derfor tænker jeg, at man måske er lidt mere forfængelig end gennemsnittet. Vi går ind i opvågningen. Sweet dreams. Yes, ned i hjørnet. Og nu er vi så kommet dertil, hvor jeg skal have fjernet noget hud fra mine øjenlåg. Ikke fjernet øjenlågene, men fjernet noget overskydende hud. Men du skal lige have noget smertestillende, og det er sådan en standard medicin, vi giver dig, som er ganske almindelig. Panodil, kender du, og Ipren. Ja. Så henter lige noget vand til dig. Yes, Så tak. vil du have et glas saft, får du sukker? Nej tak, det er fint bare Og med vand. vand. Ja. Yes. I første omgang har det været en kosmetisk ting, hvor jeg igennem de sidste i hvert fald 5 år har tænkt, at jeg, når jeg ser mig selv fra siden, når jeg ser mig affotograferet, så ser jeg måske en lille smule mere træt ud, end jeg i virkeligheden er. Og det er irriterende. Jeg er sådan set ikke nervøs for de sådan naturlige aldringstegn, man får, men lige præcis det her er et forholdsvis smertefrit og nemt indgreb, så jeg tænker, at det vil jeg gerne. Du skal have den her på et tidspunkt, og så skal du næsten have den af. Jeg skal have den af. Ja, altså det er mere... Jeg er ikke kommet dertil, hvor jeg decideret har følt mig generet, altså hvor jeg har tænkt, det har været farligt i trafikken eller i andre situationer. Men altså, jeg har følt mig generet af det i den forstand, at jeg som sagt nogle dage føler det værre end andre, og jeg kommer til at se trættere ud, end jeg retligt er. Hvis du bare lige tager plads et øjeblik, ja. Så skal jeg bare lige finde papirerne også. Ja. Så. Der er mange i min vennekreds, som har fået lavet øjenlågsoperationer. Det man gør nu, det er jo, at man tegner op, hvor arret skal ligge. Kan du prøve at åbne dit øje igen? Faktisk sker der det sjove, når man ligesom åbner op for det, så er der nogen, som fortæller om det, som jeg ikke har hørt fortælle om det før. Så øjenlågsoperation er jo meget, meget almindeligt. Så det er ikke noget, som hverken mine venner eller familie løfter så meget som et øjenlåg af. Skal vi ikke gøre det? Yes. Vi gør det. Jamen, mine forventninger til operationen er, at det kommer til at gå rigtig clean og smertefrit og bliver så nemt og overkommeligt, som den slags nogle gange kan være. Nå, nu kommer de der lille stik, som er lokalbedøvelsen, ikke? Du kan selvfølgelig mærke, at jeg lige prikker dig, og så strammer det en lille smule, ikke? Det er jo top-professionelle folk, vi har med at gøre, som har lavet det her masser af gange, så det tænker jeg er noget af en standard procedure. Tak, jeg venter lige. Nu skal vi give det mulighed for ligesom at virke lidt, ikke? Det er klart. Det foretrækker du, ikke? Det lyder som en meget god idé. Altså, det er sådan en rigtig manddomsprøve. Ja. Det man gør nu, det er, at man klipper ligesom huden af. Men udover at fjerne en lille smule hud, så fjerner man, hvis du lige flytter med alle dine fingre, så fjerner man også en lille muskelstrimmel, fordi så bliver det oftest lidt flottere. Nu tager vi den her. Nu vil du så kunne høre nogle små det er de små, sådan en lille svejsapparat, som svitser de små kar. Jo bedre man får stoppet de små bitte kar, jo mindre blå bliver man. Se, nu syr jeg herover. Vi er færdige herover. Prøv at se forsyningen. Så er vi færdige, bortset fra, at du skal have et stykke plaster på. Enkelte prik undervejs, men det har ikke været nogen smertefuld manddomsprøve. Jeg synes, du er dygtig. Det er din manddomsprøve. Det synes jeg ikke.